رضي الله عنها ورحمها. هم blev dræbt efterfølgende, fordi han opdagede, at hun troede skjult på Mose og hans børn. Til sidst der måtte denne troende mand fra faraoens slægt snakke højt og udtale sig. Allah subhanahu wa ta'ala siger om ham i Quran Karim. En troende mand af faraoens slægt, som holdt sin tro skjult, sagde: vil I slå en mand ihjel, fordi han siger, Allah er min herre, når han dog har bragt jer de klare beviser fra jeres herre? Hvis han lyver, falder løgnen tilbage på ham selv. Han gør ikke skade på jer. Det er kun noget, han ytrer sig om. Og hvis han lyver, så er det ham selv, han skader. Men hvis han siger sandhed, kan noget af det, som han tror jeg med, ramme jer. Allah rettigheder ikke dem, der går for vidt og er løgnagtige. Det var det første budskab fra den troende mand fra faraoens slægt. Hans andet budskab var, han talte til sit folk. Han talte til dem som værende en af dem, en intern medlem af befolkningen, som vil det bedste for sine medmennesker, som vil det bedste for sine, for de borgere, de andre mennesker, for sit folk. Han siger til dem: mit folk, I har her med mig i dag og magten i landet, men hvem hjælper os imod Allahs vilje, hvis den kommer over os? Faraoen sagde: jeg viser jer kun, hvad jeg ser, og fører jer kun af den vej, som jeg ser rette vej. Når folk er tavse om drab og den uretfærdighed, der sker, er det altid starten på en slutning af en kærlighed. Det er bemærkelsesværdigt. Det tredje budskab fra denne her troende mand var omkring datid, var omkring historie. For de kendte jo historien fra de forrige, som også gjorde noget af det samme, men som blev straffet efterfølgende. Mit folk sagde, at I kendte som en af dem: jeg frygter på jeres vegne noget som fædrenes dag, noget som det, der skete for Nords og Arts og Tamuds folk, og for dem, der kom efter dem. Allah ønsker ikke, at der skal ske tjenerne uret. Mit folk, jeg frygter på jeres vegne den dag, hvor man råber til hinanden, den dag, hvor I vender ryggen til og flygter, uden at have nogen til at beskytte jer mod Allah. Den, som Allah lider vidt, har ingen til at græde retledelser. Tænk, alt dette iman, som denne her mand har gået og kæmpet og skjult i sig. Alt det her iman, som egentlig har fået bragt hans hjerte til rette sted. Men når han ser drab, og når han ser dette ske, når han ser dette uretfærdige behandling, massakre, så var han nødt til at tale. Han var nødt til at råbe. Faraoen kom i ilden. Det ved vi alle sammen. Det står klart og tydeligt i Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala har endda lavet hans liv være som en tegn til de efterkommere. Allah gjorde hans liv klar for enhver, selv i vores tid. Den står som et tegn, klar tegn til alle. Allah siger: i dag vil vi redde dig, din krop, så du kan blive et tegn for dem, der kommer efter dig. Men mange mennesker giver ikke agt på vores tegn. Allah subhanahu wa ta'ala har lavet Faraoens krop overlevet dette, så vi kan se dette tegn. Det er disse historier, som vi læser dag og nat fra Koranen. Men lad os være med at tro på det. Og disse tegn, I agtager ikke disse tegn korrekt, som Allah subhanahu wa ta'ala vil have. Profeten sallallahu alaihi wa sallam siger: hvis Al-Masjid al-Haram blev reddet ned en sten ned ad gangen, ville dette være lettere hos Allah end at fælde blod, en bloddråbe af en muslim. Tænk, hvor heldigt Al-Masjid al-Haram er. Tænk, at kammer, hvor heldigt det er for os muslimer, at drive den ned.
at er lettere hos Allah, end at dræbe en muslim. At dræbe folk nedbringer forbandelsen med sig. Og dem, der dræber, har Allah lovet, at de vil huske dette via den troende mands udtalelse. Han sagde, I vil siden huske, hvad jeg har sagt jer. Ja. Jeg overgiver min sag til Allah, Allah siger tjenerne. I den forbindelse husker vi, de personer, de unge mennesker, som er blevet henrettet i Egypten for tiden, og som er mange, er blevet betegnet som uretfærdige. Vi ved, vi kan se rigtig mange paralleller fra det, der sker, og det, der skete med disse mennesker, som i øvrigt er nogle rigtig begavede mennesker, alle sammen. Nogle af dem var de forreste i rækken, og havde de største bidrags- og velgørenhedsorganisationer i forhold til at samle ind til Syrien og Gaza. En af dem, hans mål var at blive en videnskabsmand, og så videre. Chef personligt kender en af fædre til nogle af disse unge mennesker, og har været sammen med ham, og har haft ledet til sammen med den familie. Og han kunne vidne til de gode ting, som den familie havde, og på trods af dette, bliver disse mennesker beskyldt for noget, som de ikke har gjort. De bliver endda hængt for det. Må Allah subhanahu wa ta'ala bringe os på den rette vej til at følge hans din og kunne komme i hjertet hos dig for morgenen. Alhamdulillahi al-Wahid al-Ahad al-Fadl al-Samad al-Ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad ash-shahadu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إني أبرأ إليك من كل قطرة دم أسيلت بغير حق اللهم إني أعتذر إليك عن تقصيرنا في نصرة المستضعفين في كل مكان. اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك لي ولإخواني عن كل يوم وقفنا فيه خلف ظالم، وعن كل يوم سكتنا فيه لظالم. اللهم إني أبرأ إليك وأعتذر إليك وأستغفرك من كل ذلك. اللهم إني أسألك يا الله بقوتك وجبروتك يا قوي يا جبار، اللهم إن الطغاة قد أرونا قوتها فأرنا فيهم قوتك. اللهم إن الطغاة الفاسدين قد تجرؤوا وتسلطوا على البلاد والعباد فأرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا في كل طاغية جبار يوما يشفي فيه صدورنا. اللهم إني أسألك يا الله يا عدل يا قوي يا متين أن تشفي صدور المؤمنين من الظالمين. اللهم إني أسألك أن تلقي الصبر والسلوان والطمأنينة والرحمة على قلب أهالي الشهداء رب العالمين. اللهم إني أسألك أن ترزق أجر هؤلاء المظلومين أجر الشهداء، واحشرهم مع سيد الأنبياء. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا نفتنا بعدهم. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك ألا تطيل ليل الظالمين. اللهم لا تطل ليل الظالمين. اللهم ارفع عن هذه الأمة الظلم والحروب والفتن والمعارك والجوع والغلاء